Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til kunstkalenderen. I et tidligere afsnit der har vi kigget på, hvordan Elisabeth Jacob Baumann blev modtaget herhjemme. Og det var sådan lidt... Men hvad gjorde hun så? Og hvordan malede de andre? Og hvad ville man gerne have? Dagens spørgsmål, ja, der er faktisk flere af dem, det er, hvad gjorde hun i forhold til den modtagelse, hun fik? Hvordan malede de andre på den tid herhjemme? Og hvad ville man gerne have? Det er det, vi kigger på. Hun udstiller første gang herhjemme i 1849 på Charlottenborg. Det var jo det sted, man gerne ville udstilles som kunstner, og det gør hun med værker af blandt andet De flygtende polakker, som var et af hendes gennembrudsværker fra Düsseldorf, og italiensk Mor med sovende barn. Hun kom jo direkte fra Rom og flyttede til Danmark. Men hvad gjorde hun, og hvordan malede de andre, da hun ligesom møder den danske kunstscene? Jo, det er jo præget af det, vi kalder guldalderen, altså dansk nationalromantik, hvor man fremhæver det danske landskab, det storslåede danske landskab, i blandt andet det her værk af Frederik Vermeeren, en jysk forhyrte på heden, der går og sysler lidt der. Og alt vidner jo om idyl. Det, man har virkelig ramt en god dag her. Elisabeth Jacob Baumann, nu kan man jo ikke lige sidestille, har jo også fat i forerne, men det er jo sådan ligesom et andet udtryk, som hun også arbejder med. Altså at børnene ofte er med som en væsentlig medspiller og en form for idyl. Det er jo ikke fordi det lige præcis har været vigtigt for hende at skildre et sted specifikt i Jylland, eller hvor det kunne være henne. Det er mere et samspil mellem de forskellige dele i kompositionen. Og kigger vi igen på Lundbyes meget ikoniske værk, En dansk kyst, altså motiv for Kitnæs her, det er skitsen til værket, som jo egentlig også er ret fed. Så går han jo ud, og altså i virkeligheden er der en 5-8 meter her, men i det endelige værk, hvis det her er personerne, så er det jo noget forstørret, så det er jo en form for idealiseret landskab, vi har med at gøre. Det er også noget, der kendetegner dansk nationalromantik. Det her værk fra 1948, som jeg tror, det er jo Elisabeth, der har malet det, og nogen vil så sige, det er sådan helt glansbilledagtigt, men hun benytter jo landskabet måske mere som en scenografi. Men for hende det her er jo også et vigtigt billede. Men der er jo en historie indfældet i det her. I 48 mister Elisabeth sit førstefødte barn, Caroline, i en alder af 2 år. Og ganske kort tid efter, så føder hun Thorald, som her, den lyshårede gudesøn, og det er nærmest 3 gratier der. Men når man kender den fortælling, så må man jo også sige, at det her, det er jo det lyse. Man skildrer jo også altså, det mørke i skoven, og så ligesom en åbning, en lysning, at selvom man har mistet det, man bare ikke må miste, så er der jo livsglæde ved at kunne sende livet videre. Og så skaber hun husandagt, som jo kunne minde om, hvad andre danske malere malede i guldalderen, hvor vi har den unge, der læser op af en væsentlig bog, faren, der er total kontakt med teksten og den unge, og moren, der er lidt mere himmelvendt i blikket. Og det var der efterspørgsel på, også uden for landets grænser. Det her er faktisk et værk, som blev bestilt og købt af Napoleon den 3. For han ser et værk i England, eller det her, og bestiller et, hvor der så er indfældet. Det kan være svært at se, men det er Napoleon, der er kommet i rammen der bagtil. Hun er nærmest forud for sin tid. Det her maleri, som er malet i 1894 i det, vi kalder det moderne gennembrudstid, hvor man fokuserer på hverdagens helte, det er jo Michael Ancher, der har malet Mandskabet reddes. Og næsten 30 år forinden, der har Elisabeth malet en strandingsscene.
Det her var jo et værk, der bragede igennem i udlandet. Hun fik guldmedalje i Berlin og Amsterdam i henholdsvis 1866 og 67. Men det er jo også ret interessant. Der er jo ikke mange kvinder med i den her redningsaktion, men de har en mere udbredt rolle her. Mange opfatter dansk nationalromantik som netop noget, der har med det nationale at gøre, og er måske indkapslet i det her værk af Christen Købke. Og vi har det danske flag her og idyl. Men efter første slesvigske krig, der skaber hun jo Mor Danmark. Nogle vil så mene, at de forskellige ting, det er sådan vikingagtigt, men det går faktisk længere tilbage. Jeg har snakket med indsigtsfulde på Nationalmuseet, som peger på, at hun har jo været utrolig grundig i sin research. Sværdet her, det er typisk fuldgrebssværd, og her kan vi se en anden gengivelse. Det er et, som man netop ser, ofte lavet i bronze, og er meget, meget gammelt. Et sted mellem 17 og 500 år før vores tidsregning. Og her er der så en spiral eller en manchetarmring. Det kan være lidt svært at tolke. Altså, det kan godt være en manchetring, og der er der fundet et meget, meget flot eksemplar af Stokkerup i Nordsjælland, som dateres til 1200 år før vores tidsregning. Det kan også være en armspiral. Det kan være lidt svært at se der. Men noget, der er relativt nemt at se, det er den her guldring, hun har. Bliver kaldt en vendelring, som er en vrede halsring. Og det er altså den her type, og der er det her eksemplar fra Åge Mose, nord for Vejle. Og her har vi så gengivet diademet, eller hårpryd. Man kalder det også en halsring med ovale inderplader, og der findes det her eksemplar, som er cirka fra 800 år før vores tidsregning, altså yngre bronzealder. Så hun har gjort sit arbejde grundigt, får skabt det her værk, og det bliver solgt til Conrad Stegmann, som udtaler, jeg holder usigeligt meget af dette billede, og naturligt ikke mindre den elskværdige og geniale kunstnerinde, som kaldes til live den ranke og skønne, den allegoriske fremstilling, som den mest entusiastiske fædrelandsven kunne ønske. Han køber værket, han er udenlandsdansker, han bor i Edinburgh, og værket kommer senere til Danmark, fordi han er jo sådan set svigerfar til bryggeren, og nu kan man så se det på glyptoteket. Det her motiv, som Elisabeth skaber, bliver brugt i rigtig mange sammenhæng, også i forbindelse med genforeningen, at det er Mor Danmark. Nu kalder Danmark på sine børn farvel for evigt, du tyske ørn. Her, hvor Mor Danmark tager imod en af de sønderjyske døtre, altså Slesvig. Det bliver også gengivet fotografisk og bliver brugt til indpakning af chokolader, og Dansk Folkeparti benyttede sig også af det i år 2000. Stem dansk, og så kan det være, at de måske ikke lige var helt klar over, at det var malet af en polsk, tysk, italiensk, dansk, ja, altså en meget, meget international, multinational kunstner. På spørgsmålet om, hvordan agerede hun i forhold til, hvordan der blev malet, og hvad der blev forventet på den danske scene, så må man sige, at hun tilpassede sig. Hun var sådan relativt lydhør og strategisk, og skaber nogle værker, som der er efterspørgsel på, men det gav også nogle gange sådan lidt muren i krogene, fordi der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.